runde i tiden 56,58 til Konstantin Ylvand, og du modtager Novosek ved udgangen. Vi har en kælder som tegn for julestart nummer 9 på ringen. Cabrinus Sagiogar betrød sig klar på ringen sammen med Sofie Bylund, start nummer 11. Start nummer 12, Gitte Brixskov, betrød sig klar i slutsen. Jeg tror, hun blev overrasket. Og den næste rytteopskab af banen er start nummer 10, Cabrino Silogaj og Holger Stadkarven. Det var endnu en flot fejlfri rytter til Anne Kjellertegn.